Ja, velkommen til. Mit navn er Uffe Boesen. Det er et billede inspireret af krigen i Syrien. Der dukker jo hele tiden billeder op i medierne. Og man kan sige, det sætter nogle tanker i gang. En måde at forholde sig til det på, det er jo så for mit vedkommende i hvert fald, det at prøve at leve mig ind i stemningen og gengive det. Her bruger jeg så afferal som en slags omdrejningspunkt til at vise farver og stemning og det forfald og den rådvildhed, der kan være. Så jeg starter med nogle bestemte toner, så jeg prøver ligesom at få farverne ligesom til at være i samklang og ligesom understrege den stemning af krig og hjemløshed, og ja, så det, ja, og men jeg håber, at du har, det har givet mening at se videoen, og ja, det er jo så det færdige resultat. Jeg arbejder meget med lys og mørke og kontrast, varm kulde, og på min hjemmeside, der findes jo ja, masser af billeder, og jeg har også kurser, så du er meget velkommen til at kigge der, uffebosen.dk, uffebosen.dk. Tak herfra, og have det godt.